that bongo drum, got that whiskey cover. Folkens, det er dagens Christian, sådan der, jeg kan over din bla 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 bla, jeg bruger kæft igennem hele den her video. Ja. Hvad handler den her video om? MC Christensen, nu kender det ikke ret længe siden du lagde en snakkevideo op, og nu lader lige han stol og sidde på. Hvad den handler om? Ja, skal lige ændre kameraets højde. Den handler nu om, at jeg får en game capture. Okay. Så kameraet bliver fremover kun brugt til det her. Ja, jeg kan ikke forklare det bedre. Og så muligvis noget film. Den tager vi om. Og muligvis til nogle sådan nogle film, videoer, serier eller et eller andet idiotisk, skal jeg lave en ny kanal med det. Muligvis. Ikke noget jeg lover. Man må ikke love noget. Meget dårlig idé, jeg skulle allerede cola. Cora. Ja. Nå okay. Om en øjne, det gør faktisk ondt at kigge ind i den lampe. Ja. Så de videoer, der kommer fremover, bliver muligvis, kun muligvis, optaget med game capture, hvis jeg kan få det hele til at virke. Det kan godt være, der kommer en eller to videoer med ham, hvor jeg filmer med kamera. Ja. Det kommer så også igen med, hvis jeg har de ting, der skal bruges til at filme. Så filmer jeg selvfølgelig med den, altså det er jo meget nemmere, altså. Det kan godt være, at der lige er en lille pause på måske 3 dage, hvor jeg ikke lægger video op, jeg beklager. Men det er også for at få game capturen gjort klar, og så videre. Men altså, vil jeg holde det der med, at der sådan cirka kommer en op hver dag, eller hver anden dag. Så, men altså, så er der ikke så meget at sige, så bye bye folkens. Der var vel sådan sige om en ny start, var den ikke fed? Så jeg starter. Ups. Jamen. Slutning.